Yes, hej. I dag skal det handle om standing. Det er klassisk teknik, hvor man så bruger armene. En af de ting, som vi skal have fokus på i dag, er at have forholdsvis høj position. Og når stavene kommer ned, så bruger man kroppens tyngde i den her position til at trykke stavene igennem. Og man har det, man skal se, er, at stavene kommer op. Armene på en måde, albuerne kommer højt op. Man kan komme frem på den her måde og være her, så er albuerne lave. Her er de en lille smule højere, og når de lander her, så lander man sig oven på stavene og trykker sig fremad. Igen, så vil vi gerne have et fald forover. Hvis man har en sådan bevægelse, så bliver det ikke et fald forover, man bruger ikke tyngdekraften oven på stavene. Så vi skal herhen i den her position. Jeg viser lidt to gange frem og tilbage. Jeg håber, jeg fik til, at man har et fald. Man lander oven på stavene. Man er foran fødderne på en måde. Hofterne er foran fødderne gerne. Albuerne er forholdsvis bukket. Så du lander i en sådan position her. Og trykker igennem med overkroppen. Og til slut kommer på en måde det sidste led. Det her led. Efter albuen. Og det er der, hvor man så bruger armmusklerne. Så indtil man har været her, har man egentlig brugt kun tyngdekraften og sin mave og ryg og den øvre del af ryggen for at lave den her bevægelse. Det er muskler, som er meget stærkere end dem, der sidder på armen. Så man skal væk fra at bruge det nederste af armen på en måde. Det er noget, der kommer helt til slut. Og hvis man skal stage op ad bakke, så stopper stavtaget typisk her. Og så man nærmest slet ikke bruger tricepsmuskulaturen på armen. Man kun bruger rygmusklerne. Yes, det var en lidt video om standing.